bare høre, hvad der er sket. Jeg vågner i morges. Ja, men desværre... Jeg vågner i morges, og så sætter der en korsedderkop over min seng. Nå da, tænkte jeg. Det betyder lykke, ikke? Ja. Jamen, altså, desværre... Altså, jeg står ud af sengen, henter tøflerne ved kakkelovnen, tager dem på, sætter vand over til kaffen og kæler for katten. Ja, det kender jeg. Så går jeg ud til avisen i entréen. Det er Olsen. Ja, jeg går helt ind for demokrati i hjemmet, men han skal sgu have den. Kom her og få et kram, Sonja. Så, nu giver han hende et kram. Kom, tøs, jeg køber den. Jeg er tilbage med en time. Så tager jeg avisen med ind til kaffen. Slår den op. Morgen, de her. Dejligt vejr. Øsøvnet. Godt for radiserne. Nå da, Maja. Du kom nok til at støde til kuglen, hva'? Ja, det var... Ja, nu skal jeg sætte den på plads. Ved I, hvad jeg skal? Jeg skal ud og købe en fødselsdagsgave til knægten. Han fylder 12. Han skal have en. Ja, I kender Harald. Han har en billig til salg. En hvad for en? 65.